Hvad er klokken? Hey! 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 Fuck dig. Skal jeg noget lasagne med noget salat? Jeg skal bare lige snitte løgene. Hey! Undskyld, skat. Bare lige supplere. Hallo? Kom oprindeligt fra det. Hvor kan man købe dem hen, bananerne? Men de der finder Hey! jeg får dem, hvad hedder det? Sådan, så er der løg til salaten. Den er lige i køleskabet lige nu, ikke også? Og lasagnen, den er i ovnen, så det er færdigt lige om lidt. Det er simpelthen så lækkert. Og tusind tak, fordi du måtte komme. Ja, det var så dejligt, at I ville komme. Det er altså lang tid siden, Det jeg er har set alt for længe siden. Ja, drengene er blevet så Ja, men store. det er andet. Det er noget at følge med, så det er rigtig hyggeligt. Ja, super godt at se. Mor, kan ikke så lide hernede? Hvad fanden sker der? Helt ærligt. Ja, hvor gammel er det, du er? Hvorfor er der ikke nogen, der siger hej? Ja, han er Nej, selvfølgelig. Ja, altså prøv mor. Må vi ikke finde ud af det? Nej, ikke i dag. Men jeg tænkte på, hvor Jonas? Jonas. Han er simpelthen bare blevet sådan en filers teenager. Altså, han er blevet rigtig ubehagelig faktisk. Han er begyndt at ryge, og han er begyndt at drikke, og han opfører sig bare ikke særlig pænt. Han er blevet rigtig modbydelig faktisk. Okay, prøv at gætte, hvem jeg er til det nu, okay? Okay. Er I klar? Det er rigtig sjovt. Okay. Men hvad sker der, man? Jeg er bare så ordentligt sej, men jeg sværger sej, man. Jeg både ryger alkohol og drikker cigaretter, men hvad sker der? Det der ikke også? Det er bare Jonas. Ja, det er det. Men prøv at høre her. Han er simpelthen så langt ude lige nu. Og jamen, det er han altså. Og han tænker ikke på noget som helst andet, end hvordan han opfører sig, hvordan han tager sig, og hvordan han tager sig ud. Og han tænker ikke på noget som helst andet end sig selv. Men det var ikke nok mere, at det faktisk bare var nogle få stykker cigaretter i toiletkummen. Altså, der var mange cigaretskod. Den er også ude i haven. Jeg har fundet mange steder, altså det er ikke kun... Sgu da min mors bil, det her. Hvad fanden?
Okay, nu kan jeg ikke mere.